Hej. Hvad hedder du? Sivin. Hvor gammel er du? 9. Og hvor bor du henne? Du er vant til. Hvor går du i skole, og hvad for en klasse går du i? Jeg går i Palækkeskolen, og jeg går i 3. Hvilken slags film eller serie kan du bedst lide? Jeg har ikke nogen. Nå, okay. Hvilken slags musik kan du bedst lide? Rap. Og hvem er du fan af? Ikke nogen. Nej, Ronaldo. Okay. Kan du fortælle lidt mere om dig selv? Nej. Ja, okay. Findes julemanden? Nej. Okay. Hvad synes du om malarierne på Galaria? Ikke noget. Okay. Malerierne? Ah ja, det er spørgsmålet. Nå, jeg glemt. Ja. Malerierne. Nå. Kom nu, lad os se på det. Hvilket spil kan du bedst lide? Shake Shop. Okay.